Benzinmotoren er afledt af 1.6 TCE-enheden, omfatter avancerede teknologier, såsom reduktion, variabel swirl-princip, energy smart management, intelligent strømstyring, stop and start og friktionsreduktion. De giver lavere driftsomkostninger og vedligeholdelsesomkostninger på grund af deres kædeindstilling. En Energy TCE150-version, anslået til 110 kW og et drejningsmoment på 220 Nm, og en Energy TCE200-version, anslået til 147 kW og et drejningsmoment på 260 Nm. Disse to motorer kombineres med en 7-trins automatisk EDC-gearkasse.